denne guide viser vi, hvordan Flexphone-profiler kan gøre din hverdag nemmere. Hos Flexphone er alle dine telefonnumre samlet i én løsning. Det betyder, at dine telefonnumre ikke er fast forbundet med dine telefoner. I stedet for, når folk ringer til dine forskellige numre, bestemmer dine profiler, hvilke af dine telefoner, der skal ringe. Et eksempel kan være, at inden for din arbejdstid går alle opkald til alle dine telefoner. Når du får fri, kan alle opkald til dine arbejdsnumre blive viderestillet til en kollega, og opkald til dit privatnummer ringer kun på din mobil. Første gang du logger ind på myphone.dk, stiller vi dig nogle simple spørgsmål, som hjælper os med at opsætte dine profiler. Du skal blandt andet svare på, hvilke numre du bruger hvornår, og hvordan dine telefoner skal agere på bestemte tidspunkter. Du vælger også, hvilke numre der skal vises, når du ringer ud fra dine telefoner, og til sidst angiver du, hvornår din typiske arbejdsdag starter og slutter. Ud fra disse oplysninger bygger vi tre standardprofiler til dig. På arbejde, fri og til møde. I menuen til venstre finder du din profiloversigt, hvor du kan se og redigere dine standardprofiler. Under den enkelte profil kan du redigere, hvilke telefoner der skal ringe ved indgående kald, samt hvad der skal ske, hvis du ikke besvarer kaldet. Du kan herunder benytte dig af vores professionelle telefonsvarebeskeder. Du bestemmer selv, hvilket nummer der skal vises, når du ringer ud fra dine enkelte telefoner. Og vil du gerne have, at din telefon automatisk tilmeldes en kø, når profilen er aktiv, kan du gøre det nede i profilstyret tilmelding af køer. Du kan også oprette dine helt egne profiler, som er tilpasset din hverdag. Her opretter vi for eksempel profilen til frokost. Profilerne skifter som udgangspunkt automatisk efter din faste kalender, som er oprettet ud fra de oplysninger, du indtastede i opstartsguiden. Du kan også bruge dine kategorier fra Exchange til at styre, hvornår hvilken profil skal være aktiv. Disse to kalendere kan du få mere information om i vores video om automatisk profilskifte. Under fanen Mine profiler kan du se, hvordan dine profiler styres. Her kan du også slå automatisk profilskifte fra. Med denne styring kan du selv skifte mellem dine profiler efter behov, og dette kan gøres nemt i toppen af myphone.dk. I MyPhone-appen kan du både slå automatisk profilskifte til og fra, samt se information om den enkelte profil. Med profiler fra Flexphone bliver din telefoni synkroniseret med din hverdag. Det kalder vi fleksibel telefoni.